Mit navn er Diana, og jeg er holdkaptajn for Team Fundraisers. Vi stiller forhåbentlig op til Team Ninja Warrior i år og giver den fuld gas. Vi har været i gang med at træne et stykke tid nu, og jeg må give, at vi er ved at være trætte. Men vi bliver ved med at kæmpe, og i Fundraisers så kæmper vi også for en god sag. Vi har det store formål igennem OCR-sporten, forhindringsløbssporten, løb som Nordic Races sammen ind til Børnecancerfonden. Og vi håber selvfølgelig på, at vi igennem Team Ninja Warrior kan være med til at sprede det gode budskab, og selvfølgelig være med til at vise, at de rigtige ninjaer, det er altså dem, der er med til at gøre en forskel.